bliver dejligt, det her. Hvad er der? Nå ja. Goddag og velkommen. Ja, tak for det. Jeg har bestilt et værelse. Ja, og hvad var navnet? Schmidt. Herre og fru Schmidt. Herre og fru Schmidt, ja. Nå, det var det med blomsterne. Det kunne desværre ikke blive Sviben. Der er fuldt booket her i pinsen. Nej, jamen, ja, vi er taknemmelige for, at du overhovedet kunne lade sig gøre med så kort varsel. Tak. Ja, ja, men det er skam et af vores bedste værelser. Nå, så. Tak. Tak. Er du med? Ja, selvfølgelig. Dit gamle, forvirrede hoved. Charlie, vil du lige? Ingrid, hvis jeg fortjener at komme over og lege mit store dreng i FBI, jeg skal aflevere indstillingerne i eftermiddag. Du er nødt til at beslutte dig. Det ved jeg godt. Men samtidig så kan jeg bare ikke gennemskue, hvem der skår til hans plads. Ulf Thomsen. Vi fortjener bare også de bedste. Ja, et øjeblik. Tænk over det 30 sekunder til. Ja, det er Ulf. Hvad siger du? Nå, om Nyborg. Jo, jo. Jo, det kan vi godt. Ja. Der kommer en klokken 21, ja. Ja, det er fint. Det er en aftale, du. Hej. Hvad siger du til at komme i TV-avisen i aften? Nej, tak. Jeg lod mine børn, vi holder pinseferie sammen. Og jeg har sagt til de andre, at først kommer tirsdag. Og nej, hvis du spørger mig, så synes jeg, at jeg skal vinde. Er du sikker? Er det kørt? Nej, det er kun IP, der mangler, men han vil køre nu her. Måske skulle jeg selv tage den TV-avis. Jeg synes, at IP er en rigtig god idé. Hvad er det, IP? Hvad fanden? Er du begyndt at træne? Træne? Du er helt forpustet. Nej, men jeg er på vej til Nyborg. Nå, så kan du godt vende bilen. Bilen? Jeg sagde, du ikke, du var på vej til Nyborg. Nej, jo. Du skal i 21-avisen. De er helt oppe at køre efter Ekstrabladet har skrevet, at vi har gravet livet op. Så du det i går? Ja, ja. Ja, hun trænger sgu til at blive banket på plads, den der journalist. Vi plejer da ikke at være ked af at få lidt hjælp fra offentligheden. Nej, men der er mange måder at gøre det på. Hej. Det må jeg sgu nok sige. Din artikel, den har virkelig gjort sin virkning. Nu skal jeg TV-avisen. Har du noget mod det? Jeg har slet ikke fået set den nye obduktionsrapport. Den nye hvad? Ikke noget. Kan du fortælle mig om det? Hvad synes du om den her? Er den for kedelig? Lidt. Så tager jeg den her. Den er også meget pænere. Frafalder I så sigtelsen mod Otto Lykke Larsen? Nej, ikke på nuværende tidspunkt. Men der er kommet nogle nye oplysninger frem, som vi er nødt til at undersøge. Har det noget at gøre med Ekstrabladets omtale af en, i første omgang, temmelig lemfældig obduktion? Det har jeg ingen kommentar til. De nye oplysninger, du omtaler, er de fremkommet i forbindelse med, at I har gravet livet op? Og det har jeg heller ingen kommentar til. Men det er i hvert fald en kendsgerning, at I genoptager sagen om drabet på Britt Hjort Jespersen. Ja, og vi vil meget gerne høre fra folk, som har taget set noget på restepladsen nord for Nyborg, onsdag den 14. marts. Alt har interesse. Men det drejer sig især om en Volvo stationcar, som er blevet set på stedet. Og al henvendelse kan foregå til Nyborg politi. Du prøver ikke slukke for min skyld. Jeg lægger mig bare lidt. Kommer du ikke ned til mig?
Jeg vil ikke nok tage perlkæden af mig. Den generer mig, når jeg ligger. Jeg ligger lige så stille her og passer på dig. Nej, overhovedet ikke. Er der lige nogen, der hjælper mig med at tørre her? Hej, Mik. Jeg skrider nu. Hvor skal du hen? Et øjeblik. Over til Mik. Mik? Jeg er på vej nu. Hvem Mik? Bare Mik. Han er altså okay. Han går klassen over mig. Det kan da godt være, han er okay, men altså, er du klar over, hvad klokken er? Du går da ikke nu, Tobias. Vi holder ferie sammen. Bare fordi du er fri, kan vi så ikke gå nogen steder? Jamen, vi skal da lave nogle ting sammen. Jeg kommer nu. Hallo? Et øjeblik. Må jeg så godt gå? Okay, skal jeg hjem klokken 12? Det er Ingrid. Er det Ingrid Dahl? Ja. Er det den Ingrid fra rejseholdet? Ja, hvem taler jeg med? Hallo. Er der noget, jeg kan hjælpe med? Ingrid, lille ven. Jeg må bede dig at komme til Fredensborg. Til Store Kro. Jeg har slået min kone ihjel. God aften. Vi har vist ikke mødt hinanden før. Hedder du noget? Hans Christian Kofod. H.C. Vicekriminalkommissær. Ja. Og du? Ingrid Dahl. Ja? Kriminalkommissær rejseholdet. Jeg er lige kommet tilbage fra Grønland. Mm. Kan jeg hjælpe noget? Hvem er hun? Så vidt jeg ved, har vi ikke bedt om assistance. Nå, jeg fortalte jo, at han kaldte mig ved fornavn. Jeg synes også, der var et eller andet bekendt ved hans stemme. Hvad hedder hun? Hun og manden indlogerede sig under herre fru Schmidt. Det var vist en del af lejen. Lejen? En romantisk weekend. Jeg er sådan set færdig nu. Tak. Ja. Ingrid, jeg har lige mailet rapporten om Britt til Nyborg. Jeg har ferie. Det var sgu et sjovt sted at holde ferie. Ja. Er hun voldtaget? Overhovedet ikke. Alt er pænt og ordentligt. Det ser meget omsorgsfuldt ud. Hvad? Og hvis han har givet hende al den morfin, så hun sovet hurtigt ind. Uden angst. Jeg tror sgu... I leder efter en læge, der ved, hvad han gør. En kyniker måske. Han græd i telefonen. Jeg tror, han er suicidal.
Vi har sat hele den nødvendige eftersøgning i gang. Okay. Tak for hjælpen. Johnny. Hvorfor ringer du ikke til ham? Han har sikkert bare haft for travlt til at ringe til dig. Eller også kan han ikke tage sig sammen. Han er læge. Han har gjort det hundredvis af gange. Må du holde op. Man kan da ikke bare ringe til folk i pinsen. Det er ikke på det her tidspunkt. Kom så. Kom så. Jan Bøjsen. Hej, det er Johnny. Må jeg ringe til dig? Jo, men Bøjsen, prøv lige at høre. Johnny, jeg ringer til dig, ikke? Hej. Hvorfor snakker du med Bøjsen? Er der nogen, der er død? Nej, det er bare Brian og Michael, der er inviteret med på guldholdet. Brian og Michael, hvad? Er det Michael Laudrup, eller hvad? Han tog ikke give mig svaret på telefonen. Jeg tror, det bare er noget travlt. Forsøg. Jeg kan godt forstå, at du er nervøs, men du bliver nødt til at gå hjem og sove. Ikke? Johnny? Er det Michael Laudrup, det der? Nej. Hvad så? Okay. Ja, jeg prøver. Nå, skal vi komme i gang? Gabi, har du fået en rapport? Ja. Jeg må sige, at vi har en høj prioritet hos Nyborgs politi. Har de glemt os? Glemt og glemt. Jeg skulle hilse og byde velkommen fra en skide fuld stationsleder Herman. Han sidder midt i en pinsefrokost, der var trukket ud. Ja, men nu vi har jo. Jamen, hvorfor fanden skulle vi kalde sig over lige præcis i aften? Trine, kan du ikke lave noget kaffe til os, så vi det mindst kan holde os vågen? Trine? Nå. Klokken er 23:42 sekunder. Til stede er Otto Lykke Larsen. Og hvad hedder du? Jensen. Jensen. Og lige om lidt Fischer, som er min ven. Godt, lad os starte med, hvad vi ved. Vi ved, at Britt Hjort Jespersen blev anbragt på en bænk den 14. marts på en parkeringsplads uden for Nyborg. Fra vores lille vidne Adam, der har vi en meget god beskrivelse af manden, der lagde hende på bænken. Vi ved, at han kører i en mørk Volvo stationcar, men vi har ikke registreringsnummeret. Og så ved vi, at der desværre blev lavet et stykke politiarbejde, der ikke var spor tilfredsstillende. Nå, men ifølge Bøjsen, så er vi lidt heldigere denne her gang. Fordi liget har været opbevaret under optimale forhold, først på køl og senere i en kold grav. Og det gør, at der både i og på afdøde er fundet brugbart DNA. Er det Ottos? Ja, og en andens. Er det sendt til DNA-registret? Ja, men der kan godt gå et par dage på grund af pinsen. Og drabschefen, hun holder ferie. Men med drengen, han kommer gerne ikke, fordi Ottos er altså venner herinde. Men han var lagt, da jeg ringede, men han er på vej med sin far. Godt. Jeg vil gerne tale med Fischer. Han kommer nok lige om et øjeblik. Jeg vil gerne snakke med ham nu. Ja, det ved jeg godt. Hvorfor kalder du ikke på ham? Britt er blevet voldtaget indtil flere gange, før hun blev kvalt. Godt. To sekunder. Okay, lige det. Nu kommer Fischer. Allan! Jeg har savnet dig! Har du det? Jeg har også savnet dig. Og du klarer alting? Ja. Jeg vil gerne have den anden halvdel. Hvad er det? Den har jeg lavet. Har du lavet den? Den er flot. Prøv lige, jeg bliver nødt til lige at løbe ud og arbejde, ikke? Ret hurtigt, og så kommer jeg ind og snakker med dig bagefter. Ja. Okay? Ja. Ja, fordi jeg vil gerne have den anden halvdel, som okay, Britt har. Jeg snakker med dig. Ja, okay. Okay. Fischer har lige forladt lokalet, og vi holder en lille pause. Så er jeg.
Ja, Britt er blevet voldtaget indtil flere gange, før hun er blevet kvalt. Der er fundet fingeraftryk i ligevokset rundt omkring halsen. Autos? Vi ved det ikke endnu. Det er ved at blive tjekket. Under hendes negle er der masser af fremmed DNA. Og på to af fingrene, der er neglene revet ret grimt af. Ligesom hun har blødt ret meget fra nogle meget dybe krassemærker på ryggen. Så hun har efterladt sig markante spor. Hvad med trykmærker på kroppen? Ja. Ja, hun har i hvert fald ligget 4-5 timer på cementgulvet. Og der er støvs ud savsmuldsfibre ud af hendes hår. Og så er der altså det her mærke på nakken. Ja, det stopper under ørerne i begge sider. Det er ikke efter kvælningen, det der. Prøv lige at vælge. Så er Fischer tilbage. Og så må jeg godt låne den der? Nej, det er min. Nej, ikke den der. Det er det der hjerte der. Nej. Men jeg kan godt lave en til dig. Godt, prøv lige. Men må jeg ikke også få lov til at låne det der? Jeg lover det for det tilbage lige om lidt. Lover du det? Jeg lover det, Amager Halsuk, jorden rundt på 80 dage. Nej, jorden rundt på 1 sekund. Jorden rundt på 1 sekund, ja. Okay. Godt. Så har Fischer forladt lokalet igen. Det stammer ikke fra kvælning. Det er nemlig fra markeren til den her. Det er noget, Otto har lavet til Britt, og den er nok blevet reddet af hende under kampen. Okay, Adam. Nu skal du bare give dig rigtig god tid, ikke? Og så skal du fortælle mig, om den mand, du så på parkeringspladsen, han står inde i det rum der. Du skal bare fortælle, hvis der er et eller andet, du genkender, lige meget hvad. Okay? Vi skal vende den anden vej. Ja, det skal vi. Er der nogen, du genkender? Det er ikke nogen af dem. Er du sikker? Mhm. Okay. Han gjorde sådan her. Sådan med kæberne? Mhm. Sådan der? Ja. Er der andet, du kan huske? Han sov var slet ikke så langt. Sådan? Ja. Sådan noget? Ja, det er ham. Det er Gabby. Ja, hej Gabby. Jeg har et registreringsnummer, jeg vil bede dig om at tjekke for mig. Det er UK58399. Jeg tjekker lige med det samme, Inge. Du er gammel med det, ja. Var du ikke kørt? Nej, ikke helt. Jeg tænkte, hans bil måske stadig var. Jeg har tjekket de andre biler med gæsterne, men den her er der ingen, der vil kendes ved. Okay, Inge. Ja? Jeg har ham her. Han hedder Bertel Kelsen. Han bor i Slettenhavn. Tak skal du have. Bertel Kelsen? Det er min fars gamle læge. Jeg vidste, jeg kendte den stemme. Så kan du måske også fortælle mig, hvad det er for et brev, der ligger i forruden. Har du ikke lært at åbne sådan en her på Grønland? I Grønland. I Grønland. Han beder sin revisor om at afslutte hans forretninger. Det er Knud. Knud? Ja, det er hans søn. Jeg ved, hvad der bliver af ham. Thank you.
Hallo? Hallo? Knud? Kan du ikke kende mig? Ingrid? Hvad laver du her? Vi leder efter din far. Ja. Han ringede til mig for en time siden og sagde, at han elskede mig. Klokken 4:30 om morgenen, så jeg blev skide nervøs. Jeg tog hen, men de er her ikke. De er der ikke ovenpå. Knud, jeg er nødt til at fortælle dig, at din mor er død. Din far ringede sent i aftes til Ingrid og sagde, at han havde slået din mor ihjel. Ved du, hvor din far kunne finde på at tage hen? Hvad? Jeg havde ikke hans fortrolighed. Men du sagde, han ringede til dig. Jeg tror gerne, jeg vil hjem nu. Er der nogen hjemme hos dig? Vi skal spore den telefon. Den tanke har strejfet mig. Hvad laver du egentlig her? Det samme som dig at gå ud fra. Det er virkelig mærkeligt. Jeg kan ikke lade være med at kunne lide ham, selvom han har slået sin kone ihjel. Jeg håber virkelig, de finder ham, før han tager livet af sig selv. Hvordan går det hos jer? Jo, vi havde drengen ind i går aftes. Og du kan være med lidt knas for det her. Det er godt. Så er Fischer glad. Han blokkede mig for 500 i går. Det er dyrt at blive skilt. Ja, fortæl du mig om det. Ja. Godmorgen, IP. Må jeg få avismageren? Jeg har en fantastisk historie. Jamen, så find ham for helvede. Hvad er det for en historie? Kendt læge slår sin kone ihjel. Politiet eftersøger om over hele landet. Han er formodentlig selvmordstruet. Er han ikke medlem af etisk råd? Hvor har du den historie fra? Hvis der slipper noget ud fra det her utilværelse, så kan vi ikke ses mere. Jeg kan få den historie hvor som helst. Jamen, hvad hvis du slikker ham? Det er min redaktør, der er bedøvet ligeglad med. Du bestemmer selv. Hej, Hans. Er du på vej ned i bilen? Tror du, du kan køre? Nå, nu skal du høre. Jeg har den fedeste historie. Men der er lige en detalje, jeg skal tjekke. Ja, jeg ringer til dig senere, okay? Jeg kører forsigtigt. Hej. Hvad er det for en detalje? Kom her. Godmorgen. Godmorgen. Har du slet ikke sovet? Sov Tobias? Han er også en kammerat. En kammerat? Mm. Hvem? Mick. Jamen, han skal ikke sove over hos Mick, når vi aftaler, at han skal være hjemme kl. 12. Så. Jamen, du var jo heller ikke hjemme. Du var jo heller ikke, vel? Undskyld, Kry. Din mor på svaren. Min mor? Mm. Nå. Hvad sagde hun? Hun kommer til Danmark. Nå. Hvornår? I aften. I aften? Mm. Ej, nej. Jeg synes, hun er meget sød. Hun husker at sende blomster til min fars begravelse. Ja. Man kunne også forestille sig, hun var kommet. Men du bryder dog ikke om, hun kommer. Kry! Mm-hmm.
Ja, hej, det er Inge. Jeg vil bare lige høre, om der er sket noget. Ja, vi vækkede dommeren for at få en editionskendelse. Jeg sporede Bertels mobil. De veksler hele tiden mellem danske og svenske sendemaster. Så kører han langs Øresund? Nej, ikke længere. Den sidste halve time har han cirkuleret omkring Rådhuspladsen og Vesterport. Vesterport? Han havde engang konsultation inde ved Richmond. Ja, de brugte ham som læge. Ved du hvad, jeg er på vej? Orienterer du København? Tak skal du have. Går du? Jeg er ked af det, skal. Dengang min far døde, der var den eneste trøst, at jeg vidste, at han ikke led. Det kunne jeg ikke sige til dig. Jeg var kun 9 år, men det betød virkelig meget for mig. Jeg kom til at beundre dig. Bertel, du kan ikke springe ud herfra! Gaden er fyldt med mennesker! Du vil give dem et chok for livet! Du kan ikke være det bekendt! Lad mig hjælpe dig, Bertel! Jeg hjælper dig. Giv mig din hånd. Det var Knud, der dræbte en kvinde i Nyborg. Jeg troede, han gik fri. Indtil du opdagede, at vi genoptog sagen? Jeg fik et chok, da jeg åbnede avisen. Det rigtige sad selvfølgelig ved, at jeg var gået til politiet med det samme. Men det magtede du ikke? Nej. Og så fandt de jo gerningsmanden. Ja. Vi adopterede Knud, da han var helt spæd. Jeg troede, jeg kunne klare adoptionen, og jeg prøvede virkelig også. Alice elskede og forgudede ham. Han var hendes liv. Så jeg var godt klar over, at det ville blive en katastrofe, når jeg måtte afsløre min viden for hende. Hun var i forvejen alvorlig syg. Havde højst 1 år at leve i. Så da hun brød sammen, gav jeg hende en beroligende sprøjte. Men nok til at...
Okay, jamen så får jeg mobilkontoret flyttet. Tillykke med det, Inger. Vi ses i hele året. Sikke en tårepasser. Far slår mor ihjel, fordi adoptivsønnen slår en fremmed kvinde ihjel, og det må mor ikke vide, for det vil tage livet af mor. Hold da kæft. Trine, der er længe til deadline. Derfor skal jeg skrive den alligevel. Man kan ikke se, at hvis jeg skal købe en lejlighed, så skal jeg låne nogle penge. Og hvis jeg skal låne nogle penge, så skal jeg have et andet, som jeg stiller i sikkerhed. Hvad? Og det er så det, du mener, min lejlighed kommer ind i billedet? Ja, det synes jeg. Ja, det synes jeg ikke. Det kan altså godt droppe det. Hvorfor? Det forstår jeg ikke. Du bor der ikke engang. Nej, det gør jeg ikke, men... Hvad så med, at jeg flytter ind i din lejlighed, så er der fri for det der med at stille sikkerhed? Hvad for noget? Så du vil flytte ind i min lejlighed? Jamen hvad, altså, det kan da være vores løsning. Det synes jeg da ikke, altså. Det nej. Hvad? Det synes jeg ikke. Hvad fanden er det for en? Er der sådan en, der har gemt dit lørdagsslik til om onsdagen, og så må de andre børn ikke røre ved det, eller hvad? Nå, prøv lad gå. Lad gå. Du har 2 lejligheder. Jeg har ikke nogen lejlighed. Ja? Giv en. Hvad sker der? Johnny! Johnny! Johnny? Bøjsen. Sidder du ned? Ja. Har du noget at holde fast i? Ja. Johnny, svaret er positivt. Prøven er negativ. Tillykke med det. Hvorfor kommer han tilbage? Ja, fordi jeg siger det. Men... Jeg har lige talt med Bøjsen. Se nu at komme i gang. Vi skal til Hillerød. Johnny, jeg troede, du var kørt for længst. Ja, det var egentlig også. Hillerød, jeg skal da ikke til Hillerød. Nej, du skal ikke. Du skal ud til Otto, men vi andre, vi skal. Mobilkontoret skal sgu da heller ikke. Vores sag, den er her. Det er den samme sag. Ingrid har anholdt Britt Strafsmand. Han hedder Knud Kelsen. Spørg Otto, om han kender ham. Hej. Det er en afhøring af Knud Kelsen i forbindelse med drabet på Britt Hjort Jespersen. Det er lørdag den 2. juni. Klokken er 13.07. Til stede er K.A. Thomas Lacour. Knud, din far siger, at du slog Britt Hjort Jespersen ihjel. Ja. Passer det? Nej. Men så kan du måske forklare mig, hvordan det kan være, at vores tekniker har fundet en knap for hendes frakke bag din fars bil. Den bil, som du lånte, og som du kørte rundt i Nyborg. Jeg gik i panik. Jeg troede, jeg havde kørt ind ned. Først kørte jeg videre. Tanken blev ved med at forfølge mig. Jeg kunne bare ikke forstå det, fordi jeg ikke hørte noget bump eller noget. Hun lå der jo. Men var hun kørt ned? Kunne I se det? Nej. Hun var ikke kørt ned. Ja, så har jeg selvfølgelig opført mig rigtig dumt. Jeg burde have været kunnet til politiet med det samme, men jeg blev grebet af panik. Jeg så hende i bakspejlet, hun lå i grøften. Underligt. Ligesom skubbet til side. Mm. Men hvad lavede du egentlig der? Jeg var kørt ned til stranden, for jeg kunne ikke sove.
Jeg havde haft alt for meget arbejde, og så havde jeg alligevel sagt ja til mine forældre om at hente dem i Billund. Jeg blev bare løbet en tur ved stranden. Men det har altid stået for mig som det værste mareridt at ramme nogen uden at opdage det. Mm. Men hvad gjorde du så? Jeg hørte en bil komme langt fra. Så løftede jeg hende op i bagsmækken. Lagde et tæppe over hende og kørte tilbage til hotellet. Ja, og der mødte du så din far? Ja. Jeg havde sgu noget bag i bilen, så. Men så løftede han på tæppet? Nej, det kom jeg selv til. Jeg ville ikke have, at han skulle råbe om. Det er mærkeligt. Den måde, han så på mig på. Ja, det var der, jeg blev klar over, at jeg ikke kunne have gjort det. Jeg ikke havde ramt hende. Da han så på dig? Ja. Aha. Ja, det ved jeg ikke, om jeg forstår. Men altså, efter det, der kørte du hende så ud på parkeringspladsen. Ja. Du siger, at du var nede ved vandet. Du løb en tur ned på stranden. Ja. Og du siger også, at hun lå i en grøft. Ja. Kan du så forklare mig, hvorfor vi hverken har fundet sand, eller plantefiber, eller noget andet, der kunne pege i retning af, at hun har ligget i en grøft? Nej. Nej. Til gengæld har vi fundet rigeligt med DNA-materiale på hende, og i hende i særdeleshed. Og vi har også fundet materiale på det tæppe, du pakkede hende ind i. Knud, hvor voldtog du hende henne? Hvad? Var det inde i bilen? Det eneste, jeg har gjort med den pige, det var, at jeg lagde hende på den bænk. Ja. Jeg er nødt til at spørge dig, om vi må tage din DNA. Jeg vil ikke næse. Nej, men hvis du siger, du er uskyldig, så er der vel heller ingen grund til det. Sig det nu, ja. Allan. Ja. Altså, hold nu op, jeg kan jo ikke snitte det, hvis jeg ikke ved, hvad det er, vel? Slap nu af, jeg skal lige vælge en, er du signeret? Nej. Det er ikke en mand, vel? Hold op, kæft, ikke? Så skriv Ida. Ida. Jeg har også bankkæreste. Du skal gå væk! Du skal gå væk fra min ven! Og så kan du bare selv se. Ja, kom. Og så. Nej! Gider du gå derovre? Gå derovre! Rolig, mand. Kom, jeg skal lige vise dig noget. Så, slap af. Hallo? Ham her. Har du set ham før? Amager Halsuk Sjordrud. På et sekund, og ham har jeg aldrig set. Kom ned! Rolig. Robin, du er slet ikke med i det her! Gider du godt, slap af. Gider du godt gå derover? Hey! Gå nu derover, siger jeg. Gå derover. Og helt derover. Og du slapper af nu. Sæt dig her. Hold op med det der. Bliver du siddende, gider du? Hva? Og gider du gå derover? Tak. I siger... Det er IDA. Ida. Tak skal du have. Det var ret genetisk. De har gerningsmanden i DNA-registret, og det er ikke Knud. De mailer nu. Her kommer det. Det er hans DNA, de fandt i Brit. Han er idømt tidsubegrænset for voldtægt. Hvor har han mødt Britt? Han er residerede. De arbejdede på det samme lukkede værksted ved Nyborg. Kender du ham?
Det er min biologiske bror. Tak, Allan. Ja. Jeg må også. Ja. Hvad siger du, Otto? Ja, ja, det må du gerne. Allan? Ja. Kan I have det godt? Jeg tror, I to skal give en anden hånd nu. Kan I ikke gøre det? Er I venner? Vi ses, Allan. Ja, det gør vi. Kan du fortælle, hvorfor DNA'en siger, at det ikke er dig, der har gjort det? Og alligevel er der et vidne, der med stor sikkerhed udpeger dig som manden, der lagde kvinden på bænken. Robin ringede til mig og sagde, at han havde gjort noget... noget slemt. Græd, han var barn, han sagde, at jeg skulle hjælpe ham. Jeg var på vej fra Billund, hvor jeg havde hentet mine forældre. Og så overtalte jeg dem til at overnatte i Nyborg. Fortalte du dem, at Robin havde ringet? Nej. Og så tog du ud til ham. Han havde kvalt hende, fordi hun ikke blev set med ham. Hvad skete der så? Jeg sagde selvfølgelig, at vi skulle ringe til politiet, men... han var så bange og valgte og tækkede mig om at få hende væk. Jeg kunne ikke bære tanken om alt det, han skulle igennem, hvis I meldte ham. Det havde jo ikke ændret noget. Han skal jo alligevel opholde sig resten af sit liv på den institution. Han trængte bare til, at der var nogen, der tog sig af ham. Han har ikke nogen. Hans mor. Vores mor. Fik ham. Anbragt på en institution lige efter hun bortadopterede mig. Og hvad så? Så hjalp du ham? Og placerede liget af Britt Hjort Jespersen på den parkeringsplads uden for Nyborg? Ja. Tak skal du have. Afhøringen er afsluttet klokken 16:37. Gå hjem og sov. Det kan ikke gå. Ja. Hvis du for fanden bare havde fortalt mig det. Jeg troede jo, det var dig, der havde slået hende ihjel. Det var din første indskydelse. Der kunne have været en anden forklaring, men det faldt der ikke ind. Nej, Knud, det gjorde det ikke. Nej. Min mor ville have troet på mig. Ja. Hvorfor tror du, jeg aldrig fortalte dig om Robin? Knud, jeg har været bange for den allerførste dag, vi fik dig. Mor elskede dig grænseløst. Jeg spurgte dig om noget. Undskyld. Hvorfor du ikke fortalte os det? Du ville vel ikke gøre mor ked af det? Men hun vidste godt, jeg havde opsøgt min rigtige familie. Hun bad mig ovenkøbet om ikke at fortælle dig det. Hun var bange for, at du helt ville slå hånden af mig. Knud. Vil du ikke køre mig hjem? En anden gang måske. Jamen, jeg står her i Nyborg. Står på en dejlig resteplads og står og spiser noget dejlig mad. Hvordan går det? Jeg har det godt. Har du fundet et sted at bo? Nej, det kan man ikke sige. Men måske er jeg ved at finde noget, jeg ved det ikke rigtigt. Der skal du bare bo hos mig. Jeg har fået fat i det fedeste sted. Jamen, det skal jeg da gøre. Jamen, det er da fantastisk. Mener du det? Altså, er du flyttet til København simpelthen? Nej, USA. Hey, øjeblik. Skal du på FBI-kursus?
Jeg fik brevet her til morgen. Skal du på FBI-kursus? Ja, jeg vil gå ned på Steffi Lett. Du skal altså skynde dig, hvis du skal nå at have en. Er det ikke fedt, vi skal på kurser samtidig? Allan? Jamen, det er da fedt. Hvornår har du fået det at vide? Det er da fantastisk. Prøv lige at høre, der kommer nogen, der skal forbi, og jeg ringer senere, ikke? Ja. Hej, IP. Ja, jeg er stadig i Nyborg. Hvad fanden tror du, jeg har en Ferrari eller hvad? Robin. Hvorfor skal jeg hente ham? Jeg er også bare sådan lidt. Du har stjålet det! Robin, kan du prøve at sætte dig op? Kan du godt det? Så kom. Er du okay? Jeg er bange for ham. Han slog mig. Ja. Han slog mig. Robin, ved du hvad? Jeg bliver nødt til at anholde dig. Og klokken den er 17. 17.34. Nej. 35. Vil du gerne have den på? Så kommer den. Hvad nu? Ja, det var mig, der gjorde det. Ja, han slog mig. Ja. Du tager bare stille, Robin. Han slog mig. Robin, nu taler Otto, okay? Så venter du. Hvad siger du? Han havde taget det her. Og så blev du vred, eller hvad? Han sagde, at han havde slået Britt ihjel. Men Allan, i virkeligheden, ikke? Mm. Så må man faktisk slet ikke slå et menneske ihjel. Ikke engang et dyr. Tag hjem og sov, Ingrid. Ja. Du har ikke sovet siden i går morges. Du ligner nu også en, der kunne trænge til lidt søvn. Hej. H.C. Tak for kampen. Selv tak. Jeg må indrømme, du tog sgu røven på mig. Nå? Da jeg så dig i aften, så... Forresten, du skal lige kigge forbi station 1 på Halmtorvet. Nå, hvorfor det? Din søn hedder Tobias, ikke? Hvad er der sket? Han blev fundet på bagsiden af en stjålet bil. Han røg hash. Gabby? Ja? Jeg må bare lige sige, det var pænt af dig. Hvad for noget? Nå. Jeg var rigtig bange. Giver du ikke et lift? Thank you.
dag. Nej, tårnet. Hej. Hvad fanden har du lavet, Tobias? De sagde, du var i Hillerød. Der står, hvornår han bliver indkaldt. Hvordan kan du få dig selv til at gøre sådan noget, Tobias? Du er 13 år. Så går vi. Ulf, prøv, jeg kan godt forstå, hvad du siger. Jeg forstår bare ikke, hvad du mener. Hvad kom du med en grund til, hvorfor jeg ikke skal afsted? Ja, men det kan jeg ikke bare sådan komme med. Nej, men det bliver du nødt til. Hvad har jeg gjort? Har jeg gjort det forkert, eller hvad? Nej, tværtimod. Nå, hvad så? Hvad så? Ulf? Jamen, vi har ikke fundet din afløser. Ingrid er dybt bekymret. Ingrid? Ja. Ulf, det er løgn, det du sidder og siger der. Det er kraftigt med løgn, det der. Hej Ingrid. Ulf, han siger, det er dig, der ikke vil have mig afsted. Nej, prøv lige at høre her, Fische. Jeg siger, Ulf siger, det er dig, der ikke vil have mig afsted. Er det rigtigt? Nej, jeg har bare sagt, at jeg ikke kan undvære dig. Nå, men ved du hvad? Det kan du blive nødt til. Den der sofa, den kan jeg da godt huske. Ja, så er jeg. Hej mor. Jeg troede kun, du kom på ferie. Nej, Tenerife. Det er slut. Jeg har solgt forretningen. Nå. Jeg er flyttet hjem. Nå. Ja. Hvad med Buller? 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 Nej. Han buller bare videre. Bibi, jeg gør mit værelse klar til dig. Tak, det var sødt af dig. Mor, flytter du ind? Nej, hvor er jeg bare. Nej, det er bare et par dage. Jeg har lånt et sommerhus. Godt huske brænderne. Ved Furesøen. Ja. De har et sommerhus, det står bare tomt. Tænk, altså, ved du hvad, Inger, har fuldstændig perfekt. Hvad kan du nå? Hvad griner du af? Tobias, gå op og sov. Ja. Tenerife, det er ikke, hvad der har været. Kom, vil du ikke have en kampai? Kampai? Ja, kampai. Det er pinse. Så blev vi færdige. To sekunder, så er der. Okay. Vil du høre? Kendt læge slår sin kone ihjel for at dække over sønnen og morder. Trine. Hør lige efter. Trine. Vent lige lidt. Jamen, det forholder sig ikke sådan. Ikke længere. Hvordan så? Faktisk dækkede sønnen også over en. Nemlig sin retarderede bror. Det vil sige, at jeg skal skrive låret. Nu holder du kæft i 20 minutter. Undtagen, når jeg spørger dig om noget. De dækkede begge to over en, fordi de var bange for, at de ikke elskede dem nok. Det er sgu da kærlighed. Ja, det kan du mene.